skal vi introducere så småt deltagerne i det første heat. Nu bliver der action på søen. Nu bliver det alvor. På bane nummer 1, og det er jo altså talt oppe fra nord, væk fra centrum, der har vi Sifos. I de orange trøjer. Og på bane nummer 2, i de lyserøde trøjer, er det Ambrosia. På bane nummer 3, hvis nogen skulle være i tvivl, Umbilicus, de forsvarende østre. Stor opbakning, og på bane nummer 4 i de sorte trøjer er det Jus. Og vi afventer klarmelding. Alle er klar, dommer er klar, deltagere er klar. Publikum er klar. Så tæller vi ned fra 3, og vi sejler på go. 3, 2, 1, go! Umbi har fået den bedste start. Umbi er en hel bådlængde foran de andre. Umbi har første mand op og drikke øl. Og det går meget, meget stærkt. Sifos på en anden plads lige nu. Umbi laver spin. Det går også rigtig, rigtig stærkt. Kan de holde fast i føring, så gælder det om at ramme båden. Umbilicus har øget føringen. Jus er i båden. Ambrosia er i båden. Og nu også Sifos i båden. Første skifte fra Umbi, og det kører fuldstændig snor lige. Perfekt skift igen fra Umbi. Jus er med. Det er Jus og Ambrosia, der kæmper om andenpladsen lige i øjeblikket. Men Umbilicus lige nu i en liga for sig. Og Sifos ligger sidst. Det var anden deltager på vej over til andet skift for Umbi. Og det er altså meget, meget overbevisende. Snorlige skifte for Umbi, der har tredje sejler i fiskeraketten. Sifos er anden båd lige nu. Ja, Sifos er kommet stærkt her. Men de er klart foran. Der er blevet drukket øl færdigt der på de sidste runder nu, Umbi. Ja, så Sifos på anden plads lige nu. Det er just på tredje pladsen. Og det er tredje turen, der er færdig nu for Umbi om en halv sølængde. Og fjerde tur går i gang. Fjerde og næst sidste sejler fra Umbilicus er over søen nu. Sifos er kommet foran nu, og de er på en klar anden plads lige nu. Just skifter. Just der har tredjepladsen, og Ambrosia er på fjerdepladsen i det her hit lige nu. Og Umbi på vej tilbage på fjerde turen og ude på sidste mand nu. Sidste skifte for Umbi. Så skal det gøres færdigt. Og det er lige før, han kan nå ind på tømmerflåden her og få en kop kaffe undervejs. Så står jeg føringen. Ja, men nu kan han godt køre taktisk jo. Jeg sparer sig til finalen. Der er ro på nu. Det er ligesom Jakob Fuglsang sidste søndag. De har råd til at tage den sådan lidt defensivt nu, Umbi. Og der kunne stå og nyde øllen, altså. Men der er nok nogle tider, de skal have kigget på bagefter. Personlig stolthed. Sidste tur hjem for Umbi. Umbilicus har vundet det første heat og er klar til finalen. De forsvarende mestre. Sifos er på anden pladsen her, der bliver drukket øl nu. Og Jus er oppe på tredje pladsen og går i gang med at drikke øl nu. Kanon sejr til Umbilicus. Det var mange runder, det der. Jeg tror, han tog en ekstra. Og her kommer Sifos op mod anden pladsen. Anden plads til Sifos.
Og så er det Jus, der går i mål her om et par sekunder på tredjepladsen. Ja, juristerne er altså ind på tredjepladsen. Der var en lille karambolage med banesnoren her til sidst. Og så Ambrosia ind som nummer 4 i dette første heat, som vi dermed kan sætte punktum for nu. Umbilicus fuldstændig overlegent.